Hvad er du den? Jeg sidder bare. Ja, okay. Nu bliver med sats. Det skulle Nej, det er fint nok. Bare start. Så kører du. Hold kæft, Mark. Du ripper den. Og tierne der, det må være godt. Skal jeg så tage risiko? Nu skal jeg fandme Nej. Ikke det der risiko. Det skal ikke betale sig. Du skal bare... så er du oppe på 31 euro. Og du har mange flere af de der gode spil. Og lige 15 mere. Det var den. Skal jeg ikke have risiko med? Nej, det er 15 euro, Mark. Jeg tænker, hvad mener. Nu skal vi have. Nej. Jo. Start. Det er sgu rigtig meget, du vinder her. Så er det slut. En mere, og så cash ud. Ja, cash ud. Afsamling. Collects. Og ja, det er fordi, den skal derover. Så skal alle de der penge, de skal derover, før du kan hæve. Ja, bare, du skal vente sådan der. Og så når de er derovre, så op, så bare siger du afsamling, når den er fyldt op der.